Så må det du virkelig, råbe. Man kan virkelig se, at det er ferie paradis, ikke? Altså. Det er spændende om, hvad han reagerer. Altså, og det, og, ligesom i går. Det er nok alt det der for mine forældre, ja, hvor at alt man skulle betale for, det var jo business. Ikke? Altså, på en eller anden måde, ikke? Altså, den indstilling har jeg så lidt af. Ja. I stedet for at sige, at vi tager ned og lyder, og betaler for dig, og så er det det. Ja. Altså, hvad er det? Hvad er noget? Jeg er ikke lige med. Jamen, altså, når man er i tyske strande, så ses der vandmeloner, så ses der snegle, så ses der... Det gør der også med de græske, der kan du godt finde på et betal. Jo, men det er ikke i samme grad. Og det koster lidt mere Tyskland, ikke? Ja. Men jeg må sige, jeg synes, det er meget fedt på en eller anden måde, altså, fordi der er noget, der er både, altså, der er fedt ved at komme til et eller andet sted, hvor du bare siger, her er det bare... Det er lige før, når du kommer ned til en tysk strand, så... Ja. Goddag, og du vil gerne lege et stykke brænderæl på 2,5 meter, som du kan ligge på. Ja, vi anviser, at du skal ligge der. Ja, er der. Og så ligger man der bare. Ja. Det brød man sgu ikke om. Det var jeg ja, det er ikke. Det brød man sgu ikke om. Men på en måde er det også meget sjovt. En gang imellem, altså. Jo, måske nok. Altså, Jeg har oplevet samme i Tyskland som jeg oplevede i Grækenland faktisk. Hvor at du til en liggestol er helt græde, hvis du køber noget i barnet. Det er jo så optræder han altså. Fri. Er det det? Plads. Ja, okay, så kan du ikke. Møffe. Plads. Jo, det er dygtigt. Det stinker. Ja, det stinker. Lugter ud bag, ikke? Det var stået her, at færingen af han brugte sin hår. Det er meget. De koster sådan set ikke noget. Bare lige på. Gør på plads. Dygtig! Sit! Det er jo en anden lovgivning. Sit! Møffe! Sit! Liver lige! Møffe! Sit! Ej, han kan ikke sidde! Møffe! Læg! Sætter sig på plads. Det er ikke det, hun beder ham om, jo. Ja, det er dygtigt. Han gør alt. Simpelthen alt. Alt, hvad hun kan finde på, og kan sætte ham til. Plads, dæk.